opdagede lige en brosten, der stak op af, og det, hvis du rammer den forkert, så... Nej, så er der sgu risiko for, at du ryger ud af kørestolen. Og det er jo den store frygt, det er jo at ryge ud af en kørestol som kørestolsbruger. Fordi hvis du ligger der på jorden, så kan du ligesom ikke komme op. Altså. Her har vi jo en butik, eller en café. Den der. Den er jo nybygget. Altså salg hernede, og der har man lavet det der. Man kan ikke komme derover i hvert fald. Ej. Det er sådan nogle ting, som man ikke normalt tænker. Nej, for jeg plejer jo ikke at opleve en gravid sådan en skade. Altså, så gammel er jeg alligevel ikke.